Jeg sidder her med Kalle inde på Køge Torv. Det er torvdag, så hvis I lige kigger rundt en gang og ser, hvordan at, hvor mange mennesker der er. Det er altså alt det der, vi skal ind i sammen med Kalle. Alle de mennesker der, alle de menneskedelen. Så hvis I prøver lige at gå ned og lave det i hans hundehøjde og se, hvordan det ser ud med de menneskeben derovre, hvis du vender rundt en gang til med kameraet. Så prøv at forestille jer, hvad det er, han ser. Han ser jo alle benene kun, han ser jo ikke alle de der mennesker. Prøv at høre, Kalle er jo ikke super tryg ved den her situation. Vi har jo set ham med halen op og hygge og lege og alt det her. Og det har han ikke nu. Til trods for, at vi har været i by før. Ikke i den her by, men i Faxeby. Nu er vi så bare i en ny by, hvor der er rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker i hans verden. Han står og shaker lidt og ryster lidt. Og det er fair nok. Og så kan man sige, at det er jo synd. Ja, det er synd, han ryster. Men det er endnu mere synd, hvis vi ikke lærer ham at navigere i det her. Og vi egentlig godt prøve at vise jer lidt, at... Der har faktisk været en dame henne lige før og hilse på ham og prøve at give ham en godbid. Og det gik jo rigtig, rigtig fint. Nu stopper der nogle mennesker her, så er det derfor, han sådan lige kigger på det. Det er jo ikke, fordi jeg står og holder ham sådan. Jeg ærer ham egentlig på brystet for at få de her feromoner ud i kroppen på ham. Altså det her kærlighedsmiddel, der egentlig er. Og det får vi, når det er, vi petter hinanden. Altså når vi rører ved hinanden, så giver det sådan en, det vil vi gerne. Men prøv lige en gang at følge lidt med, så tager vi den lige så stille og roligt. Går vi ind i menneskemængden derinde, og så stopper vi hen i menneskemængden og er der og giver ham det samme. Fordi løsningen er, at han skal kunne trække de samme løsninger, som han også trækker derhjemme. Det vil sige, hey, er der noget, du bliver super bange for, så kom hen til mig, skat. Så følg med en gang, så går vi en lille tur. Kalle, kom dreng, kom plads. Så går vi en tur hernede af, lige så stille og roligt, og det handler ikke om at gå stærkt. Det her, det handler om at gå lige så stille og roligt, så han kan følge med og scanne i alt det her. Det er det, der er det væsentlige, og det, der er det vigtige i det her. Det er, at han får lov at scanne og se, hvad er det, der egentlig sker derude. Og prøv at se, samtidig med, at han er nervøs, så er han jo også nysgerrig. Fordi prøv at se, hvis jeg giver ham alle 2 meter, så er han jo nysgerrig nok til at gå væk. Og det er jo det gode, men han kommer tilbage. Det var godt, dreng. Sådan der. Og det er jo den løsning, vi gerne vil have, at han skal gøre. Det er at komme tilbage. Og nu går han trods alt ikke ud og bider. Eller du ved, går hen og snuser til dem, og så bider dem, når de vender ryggen til. Det går han trods alt ikke nu. Og det er jo der, vi skal hen, at det er, at han kommer til at være meget, meget mere tryg i det her. Der kommer en klapvogn med det hele. Den larmer, og der kommer en klapvogn her. Det er sådan nogle, hey, hvad går det nu ud på? Og i min verden må han gerne snuse til de der mennesker. Jeg ved godt, det er uhøfligt, at det er, at han får lov at snuse til dem. Men det er bare der, vi er med ham. Selvfølgelig må han gerne se, hvad det hele det går ud på. Det er jo det, der er væsentligt, og det, der er vigtigt i det her. Igen kommer der nu en kørestol eller en rullestol. Og det kan også være en lille farlig ting. Kom, dreng. Og prøv lige at forestille jer at være de her 20 cm fra jorden, hvor han er nu. Hvor jeg går ind i alle de her mennesker. Det skal han jo navigere i, uden at bide. Og det, der ligger i det, det er, at han kan slet ikke udvælge sig én person. Det er ligesom, når løverne skal fange zebra og sådan noget. De er nødt til at udvælge én. Og der fik han lige øje på Bettina, og det synes han, det var dejligt. Kom, dreng. Skal du se, så sætter vi os her. Så går vi herhen. Sætter os her. Drejer ham rundt. Der. Og så lader vi ham se på alle menneskerne, fordi det er det, der er væsentligt i det her nu. Det er, at han lige får lov. Og han må også gerne gå hen til Bettina, fordi der føler han sig også tryg. Du ved, hen til kameraet. Der er han nede og snuse til en eller andens ben. Og jeg ved godt, som sagt, at det er uhøfligt, at han gør det. Men det er jo bedre, end at han... i bund og grund går hen og bider, ikke? Så det er jo rigtig dejligt, at vi kommer derhen. Selvfølgelig skal han være nysgerrig, og det er rigtig godt, at han ikke kun er bange og sidder herinde. At han ikke kun sidder herinde, men han rent faktisk forsøger. Jeg ser, der er en dame der. Du kan godt lige snuse til hende. Det er jo... og hen til Bettina, ikke? Kalle, kom. Lige hen og... ja, hende kender jeg. Det er jo rart. Sådan der.
Og jeg holder ham kort og langt, altså uden at skal trække i ham. Nu kommer han selv hen og sidder. Og det er jo vigtigt, at der han får lov at scanne. Det er vanvittigt vigtigt. Der er jo rigtig, rigtig mange mennesker her. Og han fravælger jo også de her fire sæt ben, der står lige herovre til venstre for mig. Ikke? Jeg kan sådan lige gå bagom dem, og så gå den anden vej igen. Så kan I følge med ned til springvandet igen. Det skal I bare se. Kalle, kom. Kom, dreng. Se, super uhøfligt lige at gå hen og snuse til benene. Men det er det, der skal til, for det er, at han ikke finder den nye løsning til. Nej, jeg skal lige se, hvad det er. Og så ikke bede, men egentlig bare gå videre. Så kan vi altid gøre ham høflig bagefter. Det er det væsentlige. Du er godt skat. Sådan der. Se, så kom vi tilbage til udgangspunktet. Det var godt, skat. Det var godt, dreng. Det var godt, dreng. Så kom vi tilbage til udgangspunktet. Og det her, det skal altså fortsættes gang på gang på gang. Og ud, og så han kan få lov til alle de her ting. Det er det, der er væsentligt, og det, der er vigtigt. Så nu kigger han lige på en lille pige. Hvad er nu det for noget? Men nu gik hun så op i springvandet. Eller jeg ved ikke, om hun går op i det, men hun gik op til det i hvert fald. Så det er fint. Men jeg gør det, at jeg går en lille tur igen med ham en gang til, fordi vi gentager de her ting, at det her, det skal blive en ingenting. Altså det skal bare sige, det skal egentlig bare være hyggeligt for ham, fordi tænk engang, hvis man kunne få en hel masse ud af det her, når man er hund, så siger hey, jeg kan lige købe en snacks til dig, så kan du få den her skat. Du ved, at han kan slappe af med det. Og det ender også med, at det er, at vi sender os ind på en café, drikker en kop kaffe, og så sidder vi der og hygger, så han kommer ind i den her grønne zone igen. Og det er det, der er det væsentlige. Altså egentlig den her, nu synes jeg æder padulme, jeg har arbejdet meget, synes han, jeg skal lige ind og slappe af. Ikke? Så jeg tager en runde mere, og så går vi på café. Så kan I jo følge lidt med og se, hvordan det hele foregår igen. Kom, dreng. Det er lidt med vilje at lade ham gå derude nu, for ligesom at se hele verden. Han ved godt, at jeg er i den anden ende. Det kan han jo mærke i snoren. Sådan der, dreng. Sådan der. En i alle benene igen, ikke? Masser af ben. Hvad er nu det? Har man endda tid til? Det er rigtig positivt, han har tid til lige at snuse til en tistår. Ikke? Men jeg tror, vi går herover på caféen. Ligesom at trække vejret, så han får den her... Puha, det var sgu hårdt. Altså for ham. Og så når vi er færdige med at drikke en kop kaffe, så går vi altså derud en gang til. Så vi vil sætte os ind. Og jeg vil tage Kalle med herind og lade ham få den her ro. Ikke? Så inden jeg skal ud igen. Så vi ses derude. Hej.